You know this is the most expensive car in this auction. If you work for me, I'll give you a lot of money. Yes, why not I work for money? You have to stole a car for me, but there are lots of guards, so be alert. Just wait and watch. Eliminate all enemies and stole a supercar. Vi knæpper den nu. Vi har baller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har travlt over det bare. Vi holder. Vi har en bøssepoliti, ruller mi fætter, et bøssepoliti. De er Luderlandets største rockergrupperring, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder-diktator kan ikke gøre. Ruller mi fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har en bøssepoliti, ruller mi fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har baller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har travlt over det bare. Vi har en bøssepoliti, ruller mi fætter, et bøssepoliti. De er Luderlandets største rockergrupperring, og de tror, de er nummer 1. Men jeg bliver nuller, jeg tror med det. Kan ikke gøre, ruller mi fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har en bøssepoliti, ruller mi fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den. Vi har baller høj, vi har noget vest. Kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har travlt. Vi har en bøssepoliti, ruller mi fætter, et bøssepoliti. Vi er Luderlandets største rockergrupperring, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder-diktator med det. Ruller mi fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har en bøssepoliti, ruller mi fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har baller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har travlt over det bare. Vi har en bøssepoliti, ruller mi fætter, et bøssepoliti. Og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder kan ikke gøre. Ruller mi fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har en bøssepoliti, ruller mi fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har baller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har travlt over det bare. Vi har en bøssepoliti, de er Luderlandets største rockergrupperring, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder-diktator med det kan ikke gøre. Ruller mi fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har en bøssepoliti, ruller mi fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har baller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har travlt over det bare. Vi har en bøssepoliti, The task was completed within the required time. Well done, bro. You done a very good job. It is very easy for me. It is your payment for this task.